Klokken er næsten et. Det er søndag. Jeg kan ikke være ret rand. Jeg tror, det er et dog grave ligger, der er derude. Jeg er godt kvæstet nu. Det er en overvejelse, om man skal gå efter 692 km om et år, eller om 515. Det er mere end rigeligt, jeg tror det. Jeg glæder mig til noget mad lige om lidt, og noget varm chokolade, og sidde ned i nogle timer og hvile mig.